Hvad er det for noget natterbøj? Det er gamle på retsmedicinsk. Nattevagt. Ligesom sin far, så mangler vi bare en morder. Man skal ikke have en for livlig fantasi. Den der dør, der går du ikke ned, medmindre du vil have et hjertestop. Hun er blevet skalperet. Er han slået på ud? Er det en copycat? Jamen, er du crazy? Ligesom din far? Jeg skal ikke arve mine forældres slot.